Allerede fra en tidlig alder er der fokus på, hvor vigtig motionen er i hverdagen. For de mindste er det vigtigt, at det starter med leg og senere udvikler sig på forskellige niveauer. Her er squash et rigtig godt bud. Squash er nemlig for alle aldre, og her har man en god mulighed for at udvikle sin motorik og koordination. Spillet byder på en masse udfordringer, og det hurtige spil er med til at øge forbrændingen og forbedre konditionen. Til spillet bruger man udstyr i form af catcher og bolde. Der er nogle bolde, der er specielt til nye spillere, og så er der til turneringsspillere. Der er også forskellige catcher, og det vil sige, at der er nogle kortere catcher til børn, og så er der selvfølgelig almindelige catcher, når man kommer op i alderen, og det er typisk fra 16-årsalderen, 14-16-årsalderen, man bruger en senior catcher. Trods det hurtige spil og det faktum, at begge spillere befinder sig på samme banehalvdel, har man taget forbehold for sikkerheden. Unge spillere, de skal spille med briller, og det er fra 18 år og nedad, og der er mange ældre, der også spiller med briller. Det er en del af spillet, at man lærer at vise hensyn til sin modspiller. Squash er en let sportsgren at komme i gang med. Det kræver et par indendørsko, og i de fleste klubber kan man til at starte med låne catcher og bolde. Klubberne stiller sig gerne til rådighed over for kommunerne og lærerne for at øge kendskaben til sporten, så squash kan blive en sjov del af idrætsundervisningen. Vi ses i din lokale squashklub.